Hej Andreas, vi har så fået noget lektie for, hvor vi skulle regne et par opgaver. Og opgave 1, det handler om nogle laks fanget i Sjernå i perioden 2002 til 2006. Og det er lineær progression, vi arbejder med her. Ja. I A'eren, så skal vi så bestemme tallene A og B. Og vi har i hvert fald fået punkterne at vide, at det er 1,134 og 4,311 nærmere. Så skal vi så bruge formlen at finde A. Det bliver så y2 minus y1 divideret med x1. Og det ser så sådan der ud ved, at vi siger så, vi tager punkterne herfra og herfra, og så sætter ind her. Det er så vores y-værdi. Det bliver så 311 minus 134. Og så vores x-værdier, det er 4 og 1. Så siger vi så 4 minus 1, det er så 39, og det er så a. Så bruger jeg så formlen b lige med y1 a gange x1. Så tager vi så vores y1-værdi, altså 134, minus vores a-værdi, det er så 39 gange vores x1-værdi, og det er 34, og det er lige med b. Og det, ja, a er så vores hændingstal, og b er så vores skæring, når den skærer y-værdien, eller y-aksen. Så skulle I b'eren, så vores linje kommer så selvfølgelig til at hedde y er lige med 39x plus 75, sorry. Så skal vi finde ud af, hvad den årlige vækst er, og da a er vores hændingstal, og så er vores vækst så 59. Og det er meget simpelt. Jeg kan også lige vise det her. Hvis man går 1 hen, så skal man gå 59 op. Går 1 hen, så 59 op igen. 1 hen, og så 59 op igen. Og sådan gør man, i hvert fald i en lineær eksplosion. Så går vi så ned til at se, hvor vi skulle fage. Hvor mange laks vi så har fået fanget i 2007. Så har jeg faktisk bare gjort det samme, som jeg lige viste lige før. Ved at bare plus de laks, man fangede i et forrige år, op til 2007, som er år 6, som så bliver så 20 laks, og så 7, og så år 7 er så 2008, og så 488 laks, man så har fanget, ved at bare gå de der 39 op hver år, 59 op hvert år. Men så er det sådan lidt, det med lineær regression, det er bare en mere statistisk, men i virkeligheden er der i 2007 399 laks, og så 278 laks. Så yes. Så har jeg faktisk lavet sådan en lineær regression, hvordan det vil se ud ved at bare gå de der 59 op. Sådan vil den se ud, selvom hvis tallene var anderledes heroppe, men hvis man kører ud fra formlen her, så vil den lineære regression bare stige præcis sådan der. Så ja, det tror jeg var opgave 1. Håber den var god. Yes.